All I do is talk, yeah. In the club, got them bottles on replay. Trying to break a record like a DJ. That's 150 bottles in one night. I get it, bitch, some act right. Act right, act right. Money don't fold, is it act right? Act right, act right. Nigga playing games, get that act right. I'm going, going, back, back to the bay. Rest in peace, man, Trey. I'm a screen nigga, all I do is talk, yeah. Woman in your city, nigga, know they gon' pay. I ain't looking for a freak up, looking for a freak up. Cuban link chain on my neck, weigh a kilo, nigga, chest violated, bitch, 32 is B.O. On a real nigga scale, 1 to 10, you a 0. Damn, met a bad bitch, she was Creole. On the west coast, but she said she from the inner. Act right, watch your life change. Fuck a person. Nå, Kasper. Ja. Så er det jo din tur til din første opgave. Og jeg glæder mig. Hvordan gør du det? Ja, jeg har ikke sovet hele natten. Fordi jeg skal ud og fiske. Oha, det er jo dejligt. Og ikke nok med det, jeg skal også spise. Jeg skal spise den fisk, jeg fanger. Åh, lad kæft, mand. Du er helt vild med fisk. Jeg elsker fisk. Det gør jeg ikke. Så det bliver lidt en udfordring. Det gør det, ja. Så det er meget sjovt. Nok mest at fange fisken, faktisk. Ja, nu skal det ikke være nogen hemmelighed. Det er nok 10 år siden, jeg sidste fisk. Ja. Ja. Og vores fiskekast, den er også lidt tom. Ja, der er ikke så meget. Vi skal ud og fandme noget udstyr jo, ligesom ja. Så vi kan fiske med. Ja. Og så må vi jo se, hvordan det går. Så, vi tager jo inputen til, ikke? Det gør vi jo, fordi der er størst chance for, at vi fanger fisk. Ja. Så vi har heller ikke fiske på. Nej. Så det giver sig selv. Ja. Så må vi nok ikke fiske. Hvor kæft, det glæder mig til mig. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg elsker at fiske. Jeg elsker at fiske. Jeg elsker fiskeri. Hvad har du gang i nu? Jeg skal til at grave nogle orm nu, som vi kan få med på fisketuren. Ja, den skal man jo. Man skal selvfølgelig have orm med, når man er ude at fiske. Hej, der er en her. Tag den ud, så. Åh, det er klart nu. Åh, jeg magter ikke sådan noget. Der er den. Et stykke swimming. Så skal vi med på turen. Vi skal lige have jorden til glas. Der! Lige her. Kan du da se en? Prøv at spise den. Ja. Det gør jeg ikke. Kan du finde den? Den hente i hovedet. Der! Der er to. Intet mindre end to. Sådan der. Sådan. Ikke flere wormies. Ja, så er vi jo så på vej ned for at købe noget fiskeudstyr. Jeps. Det mangler vi jo lidt af, må man sige. Mangler i hvert fald noget af det vigtigste. Hvad er det? Det er en fiskestang. Det er rigtigt. Og et hjul. Ja, og noget snøre. Ja. Og en krog eller en spinder. Ja. Så vi jo se, hvad, om der er noget nogle steder, der findes. Og så kan de altså bare komme an i fisk der. Ja. De har ikke en chance. Nej, de går nok ikke der. Altså. Så, vi skal købe lidt ind. Nu skal I se, hvorfor det er, at jeg er bedst. Prøv at se, hvilken nogen jeg har købt. Det er vinderne. Lidt ormekroge. Og en kastestang. Stang herfra, men de her neon regnbuefisk her, de kommer så meget. Nu kan I ikke se, vi kan se dem på den her side af. De kommer så meget til at fange fisk. Hans, ikke op? Må vi se, om I er? Ja, det kan du godt. Jeg fisker kun med den røde. Jamen, den der. Den er jeg godt. Hvor er din røde? Læg mærke til den der. Nej. Den fanger. Nix. Glem det. Han ved ingenting om fiskning. Ready or not, here I come. You can't hide. Den her. Op til næste. Åh. Det er lidt ligesom at sy det her. Bortset fra, det er utrolig meget nemmere her. Nej, det er det jo ikke. Det kunne du da se, det er svært. Hvordan laver man så en rigtig fiskeknud? Det gør man sådan her. Lægger den lige et oplæg op. Så går det sådan her. Ja, det er jo ikke fordi det er...
det videnskabelige er. Så er der jo nogle få ting, som er vigtige, ikke? Og en af dem, det er, at lykken her, du laver, den skal være stor nok til, at blinkene kan gå igennem. Eller spinnerne og sådan noget, de kan gå igennem, ikke? Kan du deres første ind, mein Freund? Så er der rum på good to go in the water. Always thinking about them country roads. LA's cool, New York's great, but I wouldn't want to be anywhere but my home state. And I've been going everywhere, but everywhere there's a compare to the thrills. Beverly don't want to talk about hills. Born and raised in a 304 where everybody tries to drink till they can't no more. And no matter where I be at on the globe, I'm singing this and everybody knows. And no matter what direction I'm headed, I know where I've been. I got my heart at home. If I leave, I'll come back again. Fuck. Det er som om det der med kluder. Jeg magter det ikke. Ej, det er helt galt det her, Thomas. Hvad er det at lave? Jeg har fucket det fuldstændig op. Prøv at se her. Det må jeg nok sige. Ved du hvad? Vi klipper bare det. Det bliver vi sgu nødt til. Ja. Og det tror jeg ikke engang, det kan redde det. Det må også være fair nok, det er dig til at klude ud den her gang, efter jeg gjorde det sidste gang, ikke? Jo, helt klart. Nu er det ligesom fuldstændig farvet ud, så nu klipper jeg altså bare, og så håber vi på, at det går godt. Så lad os se, hvad der sker. Kan I huske sidst, hvor jeg sagde, nu fucker han det op? Det er lige det tidspunkt, han gør det nu. Hvad så, Kasper? Har du fanget noget? Nej. Men han har lige været der og set fisk ud, så jeg tror ikke, der går længe. Nej. Er det meningen, det skal være sådan løs inden her? Midt i det hele? Nej. Altså noget, der er fucket op igen på min. Så man kan sige det. Min odds for at fange noget i forhold til dine, de er ret store. Hvor nu fisker jeg med powerbait, blink og prop. Du kan ikke trække det ind. De kan da, hvor så? Jo, det gerne sgu. Hvad sker der på det? Ja. Jamen, hvis det er en stærk fisk, så trækker den jo hele din fiskefang. Jamen det er det ikke. Hvor har du fanget bladet? Nej da. Men jeg har en god idé. Hvis du nu kluder det hele ud, så kan du starte forfra ligesom at drage. Jamen det tror jeg godt. Ja, fordi det der kommer der ikke langt med, det gør du også. Men igen viser det bare, at jeg måske er en bedre fiskemand. Det er ikke en skid med at fiske, gør. Jo, det er dig, der får min stang op til at starte med. Det er det ikke. Det var dig, der igen sagde, at jeg laver det gyldne snit. Og så klipper du lortet over igen. Ja. Hvad laver du? Ja. Jeg ved ikke, mig og snøre, ikke? Det er åbenbart ikke så godt. Det er utroligt, at jeg kan få bundet mine sko hver morgen. Det forstår jeg simpelthen ikke. Around the map, but wherever I'm at, the tour bus got a West Virginia welcome mat. So that's that, ain't nothing gonna replace that pride. Just a West Virginia kid, but we gone worldwide. If you were from there, you would know. Ja, så står vi stadigvæk fiske. Vi har sgu ikke rigtig fanget noget. Vi har været her 3 timer nu, ikke? Men jeg kan godt stå for, Kasper ikke fanger noget. Fordi han, det er lidt svært at se, men han har gældfilter hans line ind. Godt hvad jeg gjorde 2 gange i starten, men nu er det 3-4 gange, og han fanger intet. Intet, siger jeg da. Fucking lort. Så er det også pisse lige meget. Jeg lige smidt den bedste spinner væk, jeg havde. Den røg bare af snoren, og det her det er, hvad jeg har tilbage. Spinneren ligger ude i vandet. For helvede. Det er da kæmpe. Det var hvide! Jeg tror lige, jeg skal prøve en af de andre gode spinnere. Ja, den bedste jeg havde, den har jeg lige smidt væk. Kæft, mand. Ja. Fuck, hvor nice! Jeg finder lige nettet her. Har du fanget den? Har du fanget den? Hold nu kæft, mand! Hold nu kæft! Frem med den! Tag den der! Ja, her! Yes! Nej, hvor nice! Hov, det væltede i kameraet derovre! Hold kæft, mand! Kasper, han har fanget noget!
Det er mega vildt. Prøv at se her. Ja, det er fisk. Hold kæft, det er lækkert, mand. Så fik vi alligevel noget i dag. Ja, vi har fanget noget. Ja, så skal du sgu grilles. Think I had my first beer inside a mountaineer field. I don't know where I'll be tomorrow. That depends where I lay my head tonight. No matter where I go, I'm always thinking about them country roads. Texas cool, DC's great, but I never wanna be anywhere but my own. Du får det her, Kasper. Så lige lidt lommelatten. Kan du ikke... Ja, det kan du godt gøre sådan der. Så er du klar til en fiskepind. Kom bare herover. Jeg er klar til fiskepind. Jeg kommer til at gøre næste der. Sådan der. Så skal der sgu da remoulade omgå igen. Ja, der skal lige en skrive i hvert fald. Det bliver sgu da lækker nok, det der. Ja. Ja, de her brød, der er nok lige fået over igen. Prøv lige at kigge ind i kameraet og sige, vis den lige, der har kæft, den er sgu dig, den der. Bon appetit. Det er varm. Åh, oh, det er varm. Det smager godt, gør det. Hvad var det, Peter? Mest brændt, ikke? Det er bare sådan, at der kommer nok remoulade på. Men så blev vi jo færdige for i dag. Ja, vi gjorde så. Du klarede jo din udfordring, må man sige. Ja, det var sgu... det var sjovt at prøve. Ja, det var lidt ærgerligt, vi ikke fangede. Det var det. Men sådan er det jo. Vi fangede jo faktisk lidt en fisk. Ja, det gjorde vi jo. Du fik i hvert fald fisk at spise, så det, ja. Jo, så det behøver vi ikke at gøre. Tolke som godkendt. Ja. Så, men jeg tror også, det her det viser vel meget godt, at... Tager man ud og fisker, jamen det er ikke bare lige sådan, selvom man tager en putt take, hvor folk ja. Propper fisk ja. I, så er det altså ikke lige at fange. Næh. Alle med store rundt omkring, der var jo, vi har kun hørt af en, der fik en fangst, ikke? Ja. Så at vi så fangede 15 fiskepinde, det må jeg sige, ja. Det må jo være over norm. Ja, for satan. Det var ret vildt. Så det var fint. Ja, det var sgu, det var lækkert. Ja. Så glæder jeg mig bare til næste gang, hvor det så er min stå. Tur. Ja. Jeg står jo 1-1 jo, så ja, vi hver har jo 4 udfordringer tilbage. Så det var mig næste gang. Det bliver spændende. Vi ser, hvad vi finder på der. Ja, jeg tror, du bliver presset lidt næste gang. Ja, det må folk jo følge med i. Ja, se, hvad der sker. Det, der kun, det er det eneste, man kan gøre, det er lige at følge med i det. Helt sikkert. Ingen tvivl med. I må sgu bare lige tage og følge med næste gang, ikke? Kig med. Der sker noget spændende. Cut. Where do we go now? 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 When we can't go home now. det er de to bedste venner i verden. Kom, vi svømmer til venstre. Okay. Prøv at vente lidt, så svømmer jeg efter. Jeg svømmer efter. Vent. Jeg kan ikke følge med nu. Så tager jeg den bare til højre. Så kan du bare klare dig selv, kære du.